Har du klikket ind på denne side, er du muligvis et barn eller en ung. Rigtig mange unge mennesker i dag føler sig ensomme og går alene rundt med deres tanker og følelser, og deler det ikke med deres nærmeste, på trods af, at de ofte har et rigt socialt netværk. Man kan have skabt sig nogle negative historier eller billeder omkring sig selv, som kan være rigtig svære at komme ud af. Nogle gange kan man have for store forventninger til sig selv, og når disse ikke bliver indfriet, så får man et forvrænget billede af sig selv. Rigtig mange børn og unge, faktisk over 40%, oplever, at deres forældre bliver skilt. Også her er der rigtig mange børn, som går rundt og er ensomme og ude af stand til at dele disse tanker og følelser med andre. Jeg tilbyder samtaler, hvor vi sammen kan gå på opdagelse i det, som det er, at du går og tænker på. Og vi vil se fremad og få et overblik over, hvordan du kan skabe det liv, som du har lyst til at leve.